karavanen er kommet til København. Noget af de, der har fået det her til at løbe rundt, det er vores t-shirts selv. Hvis man har lyst til at få en rigtig flot rød t-shirt på, så kan man købe det herovre i Jan ved den røde bil. 100 kroner. De er skide flotte, de betaler vores diesel. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I er kommet. Det er vigtigt, at vi sætter fokus på arbejdsløshed som et samfundsproblem. Det er vigtigt, at vi skaber en modpol til dansk industri. Det er vigtigt, at vi ikke finder os i løntrykkeri. Og det er vigtigt, at vi holder sammen, og vi viser os solidaritet med hinanden. Så tak fordi I er kommet. Lad os lave en skide god operation i dag. Jeg håber, jeres stemmer er smurte. Her kommer arbejdsløshedskaravanen, og vi har et lille kampgruppe, som vi gerne vil sende ud til gaderne. Og vi starter med at sige det meget lavt, og så siger vi det lidt højere, og så siger vi det rigtig højt. Jeg håber, I er klar? Ja. Er I klar? Ja. Fedt. Okay. Ingen må falde. Arbejde til alle. Det siger vi først lavt. Og så bagefter siger vi det højere, og så siger vi det rigtig højt. Og det vi siger, det er, ingen må falde. Arbejde til alle. Er I klar? Til alle. Ingen må falde. Arbejde til alle. Var I sej? God. Hvis det ikke lykkes den her gang, holder jeg kæft, men jeg sætter mit kryds. Selvom væk der kan komme fra det. Jeg går ind og ikke flere. Ja, der er sgu ikke så meget ekko over den. Stik nu ind, så de også kan høre det ud over byen. Kom nu. Ikke flere. Nasutter. Ja, ja, ja. Kan I samtidig med klappe hænderne? Den danske befolkning skal ikke det, det siger vores statsminister. Vi skal kunne multitaske. Kom nu. Kom nu. Ikke flere. Nasutter. For min fred i aktion. Ned med nakken for at lære noget. Hvis du tror, at du bliver taget med på råd, så er der faktisk noget, du ikke helt har forstået. Vi skal bare bruges til noget. Baby guld, pistol og kajer, tjener bagmænd fedt på os. Røde vindfalds, røde hester, viser folk hvorfor det. Man er pæsket op på sig selv ude. Man ved ikke, hvornår man tager livet eller alt det andet. Kan I have det godt? Yes. Stærkt. Kan I høre mig? Okay, cool. Den næste taler, det er Jeppe Rode, som har været med til at tage initiativ til den her arbejdsløshedskaravane. Han kommer fra initiativet, som hedder Solidaritet eller Frit Fam. Jeg synes, vi skal give Jeppe Rode en kæmpe stor hånd. Tak skal I. Jeg hedder Jeppe. Som sagt. Hej Jeppe. Og jeg er en af de 160.000 arbejdsløse her i Danmark.
Arbejdsløsheden er i vild galop, og siden nytår er det blevet endnu mere modbydeligt at være arbejdsløs. Dagpengeperioden er blevet halveret, og genopstillingskravet er blevet fordoblet. Tusindvis af mennesker har allerede mistet deres ret til dagpenge, og hver dag kommer der flere til. Den voksende utryghed på arbejdsmarkedet er med til at presse lønnen i bund og få ansatte til at acceptere urimelige vilkår. Det er skidt for alle, uanset om man har et job eller ej. Vi er samlet her i dag for en solidarisk arbejdsløshedspolitik. Vi kæmper for retten til arbejde og for retten til en anstændig indkomst og en respektfuld behandling, hvis man skulle være så uheldig at blive arbejdsløs. Et centralt element i den aktuelle kamp er en varig dagpengeløsning. Socialdemokraterne gik til valg på velfærd frem for skattelettelser. Prøv at høre, hvad Helle Thorning-Schmidt sagde om dagpengeforringelserne før valget. Jeg citerer. Det er simpelthen så urimeligt, jeg kan næsten ikke finde ord for det, at de arbejdsløse først skal betale med deres job for en økonomisk krise og bankernes kollaps. Dernæst får de at vide, at de altså også skal betale med deres dagpenge for den her krise. Jeg synes, det er grundlæggende fuldstændig urimeligt, nærmest udansk. Citat slut. Helle havde fuldstændig ret. Det er ikke de arbejdsløses skyld, at kapitalismen er i krise. Sandheden er, at det er et politisk strukturelt problem, at der er alt for få jobs. Mens køen i jobcenteret vokser, sidder politikerne på deres hænder. I stedet for at løse problemerne, stresser de også arbejdsløse og sætter ydelserne ned. Politikerne lader de arbejdsløse betale for en krise, som de er uden skyld i. Da dagpengereformen blev besluttet, påstod politikerne, at 2.000-4.000 mennesker årligt ville forlade systemet. Det står i dag lysende klart, at det var løgn. Allerede nu, 5 måneder efter reformen trådte i kraft, har over 20.000 arbejdsløse mistet deres dagpenge, og tallet vokser dag for dag. Alligevel nægter regeringen at rulle dagpengeforringelserne tilbage. Deres nyeste akutpakke hedder en ny og bedre indfasning af dagpengereformen. Aftalen, som er indgået mellem regeringen og Enhedslisten, redder op mod 30.000 arbejdsløse, der risikerer at ende helt uden forsørgelse på grund af den halverede dagpengeperiode. Men redningen er midlertidig og fjerner ikke forringelserne. Og aftalen hjælper heller ikke de arbejdsløse, som mister dagpengene af andre årsager. Det er godt for de mennesker, der stod til ellers helt at miste indtægten, at de i det mindste er sikret en ydelse på kontanthjælpsniveau. Men aftalen er et lille plaster på et stort blødende sår. Forringelserne står ved magt, og der er ikke reddet den eneste udfaldstrude. Der vil stadig i år ryge ca. 30.000 mennesker ud af dagpengesystemet. Det betyder for 30.000 mennesker og deres familier en stor indtægtsnedgang på op til 85.000 kroner om året. Men forløbet viser dog, at regeringen kan presses. Efter at have stået stejlt og stadig på, at forrige akutpakke var en helt og dækkende løsning, blev den presset til at lave endnu en midlertidig lappeløsning for nogle af de udfaldstruede. Men vi vil ikke nøjes med halve og midlertidige løsninger. Derfor fortsætter vi med at opbygge folkelig pres for at rulle forringelserne af dagpenge tilbage. På sigt kæmper vi for, at alle skal sikres retten til et job eller retten til dagpenge. Regeringen viderefører, som de fleste ved, i store træk den økonomiske politik, som VKO også førte. Et grundlæggende mantra er øget arbejdsudbud. Det handler om, at der skal være så hård kamp om jobbene som overhovedet muligt. Det er derfor, de studerende skal hurtigt igennem SU-systemet. Det var også derfor, man fjernede efterlønnen i sin tid. Med dagpengeforringelserne sender man 30.000 ledige på kontanthjælp. Man har forkortet sygedagpengeperioden fra 52 uger til 26 uger, og sender derved yderligere små 10.000 mennesker ud i systemet over på kontanthjælp. Man har gjort det næsten umuligt at få en førtidspension og forringet vilkårene for flexjobberne. Og samtidig besluttet, at syge og nedslidte skal gennem et overlangt ressourceforløb på kontanthjælp, før de kan afklares til en varig løsning. Alt sammen for at øge det såkaldte arbejdsudbud. Men øget arbejdsudbud handler ikke om at skabe flere arbejdspladser. Sandheden er, at regeringen ønsker at skabe en reservearmé af stadig mere desperate arbejdsløse, som er villige til næsten hvad som helst for at få et arbejde. Som sagt, så er arbejdsløsheden steget de senere år. Og det er ikke fordi, at folk er blevet dovne. Det er fordi, kapitalismen er i krise, og der mangler jobs. Regeringens kontanthjælpsreform fastslår, at man som kontanthjælpsmodtager skal gøre nytte i en såkaldt nytteindsats. Mette Frederiksens nyttejobs, hvor arbejdsløse skal skovle sne og indsamle skrald for at få lov til at modtage kontanthjælp, løser overhovedet ikke de strukturelle og politiske problemer, der ligger bag arbejdsløsheden. Nyttejobs, som går ud på at samle hundelorte op,
som de har fundet på i Roskilde Kommune, kvalificerer ikke nogen mennesker til et regulært job. Men mindre man altså vil oprette kommunære ordinære stillinger for at løse problemet. Men det behøver kommunen jo ikke, for nu kan de få folk på kontanthjælp til det. Man bruger de arbejdsløse som underbetalt arbejdskraft uden rettigheder. Nyttejobordningen er respektløs over for de arbejdsløse og uden perspektiv. Alle de støttede jobs som virksomhedspraktik og nyttejob skal afskaffes. Det er hammerende uværdigt, at kontanthjælpsmodtagere skal udføre et job for 65 kroner i timen, som er det beløb, man får udbetalt, når man er i aktivering. Ordningen skaber hverken jobåbninger eller giver et reelt kompetenceløft i praksis. Den bruges nærmere som et skræmme- og disciplineringsmiddel over for de ledige. Generelt må man desværre konstatere, at regeringens beskæftigelsesindsats mest bygger på disciplinering og meningsløse aktiviteter. Men arbejdsløshed bekæmpes med arbejde. I stedet for at sparke på alle dem, der ligger ned, skulle regeringen så komme i gang med at skabe reelle arbejdspladser. Der skal investeres i nye grønne jobs, i bedre velfærd og andet, der skaber værdi for os alle sammen og sikre jobs. Indtil da er det en politisk opgave at sikre, at alle behandles med respekt og at alle sikres en anstændig indkomst. Der er blandt andet brug for en længere dagpengeperiode, så der er ikke nogen, der falder ud, og der er brug for en kortere optjeningsperiode for at blive berettet til dagpenge. For det er i sandhed lang vej fra Aalborg, og nu står I så her i Ørstedparken. Nogle af jer har været med hele vejen, andre noget af den, men sammen symboliserer I den ukuelighed, som helt ærligt også er nødvendig for ikke at miste modet som arbejdsløs. Begær og grådighed har de seneste årti i stor stil været det globale mantra, også i Danmark. Fællesskabets værdier og sikkerhedsnet er blevet lagt for had, blevet forsøgt trævlet op og fortrængt. Det økonomiske fatamorgane er forduftet. Magtfulde, formuende finansielle institutioner på det globale plan fik lov til at spille hele bulen op, mens deres chefer uddelede bonusordninger og lønstigninger af helt uhørt størrelse til hinanden, uden nogen form for blusel. Deres tømmermænd kender vi. Krakkede virksomheder, statslige fallitbo med aktiekurser og ejendomspriser, der er gået i bund. Tusindvis er blevet arbejdsløse, og endnu flere er i risiko for at miste jobbet. Vi kender alle familier, der er tynget af håbløs gæld, som blev optaget på baggrund af friværdier, der ikke findes mere. Vi kender alle i naboskabet, i vennekredsen, familien, en eller flere, der er blevet gjort arbejdsløs og dermed ydmyget på sjæl og stolthed. For hvor let er det ikke blevet at skyde arbejdsløse i skoen, at de sikkert er sådan en slags fætre til dogne robots. Vi ved, og I ved det, at selvom medierne elsker dogne robot, så er han alt andet repræsentativ for de arbejdsløse. Robot og fattig Karina og alle de andre er medieskabte fænomener, der har til formål at ændre befolkningsværdier. Basta. Den køber vi ikke i HK. For en arbejdsløs HK'er bruger enormt meget tid på at søge job, på at uddanne sig, på at være i virksomhedspraktik, på at arbejde i løntilskudsjob og på at skrive jobansøgninger. Vores ledige kollega har ikke selv valgt arbejdsløsheden, så der er ingen grund til at straffe dem med forringelser af rettigheder. Aktive arbejdsløse, som gør deres pligt, må ikke falde ud over kanten. Det er simpelthen så usselt. Ved I hvad? Jeg har et ledig medlem, der hedder Inge, og hun har personligt været ude og indsamle over 1.000 af de 80.000 underskrifter, der nu er indsamlet. Det synes jeg ikke ligefrem tyder på dovenskab. Og det er jo det, der er virkeligheden. Jeg har tusindvis af flittige, ihærdige, pligtopfyldende, ansvarsfulde, omhyggelige, veluddannede, dygtige kollegaer, der troligt har betalt til A-kassen i årevis. Nu er deres rettigheder blevet udhulet og forringet, men pligterne er der fortsat. Det er for at ringe. Jeg er derfor meget glad og stolt for, over at I og ufattelig mange andre mennesker har taget teten op, og at vi i fællesskab har samlet rigtig, rigtig mange underskrifter ind med de tre budskaber,
at uddannelse skal forlænge dagpengeperioden, at jobrotation og løntilskudsjob skal tælle som arbejde til genoptjening af dagpengerettighederne, og at 26 ugers arbejde skal udløse en ny dagpengeret, og ikke de 52 uger som i dag. Sammen har vi også et fælles mål om at flytte holdninger til arbejdsløshed. For arbejdsløshed skaber ulighed og utryghed. Arbejdsløshed betyder fiasko for alt det, der skal få fremtiden til at hænge sammen. Unge, der ikke får lov til at bruge deres talenter og uddannelse, ældre, der skubbes ud, indvandrere, der ikke kommer ind, og at der ikke skabes plads til de handicappede. Så jeg er glad for, at vi kan mødes om det i dag. Så tak, mange tak, venner. Udover ros til jeres store karavaneindsats, må jeg huske at påskønne andre med store ord. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg som formand for HK Hovedstadens 90.000 medlemmer er lettet over, at regeringen og Enhedslisten har fundet en løsning, der nu og her går ind og får betydning for rigtig mange arbejdsløse, der stod i overhængende stor risiko for at stå uden forsørgelse meget snart. Tak for det. For vi skal ikke have et samfund, hvor de sociale sikkerhedsnet ligger så lavt og er så tyndt, at 30'ernes utryghed med dets proletariat nu er nutid. Så tak for det, regering og Enhedsliste. Rigtig godt gået. En stor anerkendelse. Jeg er samtidig glad for, at mere uddannelse blev en del af løsningen. Det er efter min mening den helt rigtige vej at gå, samtidig med, at der er investering, der betaler sig. Al den relevante uddannelse, som ledige tager, kommer jo i sidste ende danske virksomheder til gavn i form af et øget kompetenceniveau og produktivitet. Jeg så et billede af nogle af jer fra karavanen, der gik med et stort blåt banner med ordene "Hvor er jobbene?" Det synes jeg helt ærligt er et godt spørgsmål. Og her må jeg så sige til Margrethe Vestager, slip slanderne, som ministerkollegaer kan iværksætte og fremrykke mere offentlig arbejde, der kan sikre en bæredygtig fremtid. Jeg tænker her på investeringer i energibesparelser, alternativ energi, sundhed, skole og uddannelse, veje og jernbaner. Og vi skal også værne om det fælles i et godt uddannelsessystem og et godt offentligt sundhedsvæsen, børnepasning og ældreomsorg. Og så skal vi skabe en infrastruktur, der styrker danske virksomheders konkurrenceevne og det danske samfunds langsigtede bæredygtighed. Det er et job, der skal til for at få os ud af krisen. Og vi har brug for rigtige job. Det er det, der vil bringe os fremad. I HK og i fagbevægelsen tror vi ikke på, at der kommer flere i arbejde ved at gøre folk fattigere eller de rige rigere. Danmark får ikke flere job ved at sende tusindvis ud i fattigdom. Fattigdom forstærker blot krisen. Frygten for fattigdom skaber nulvækst. Nulvækst kan aflæses i bankernes bugne opsparingskonti, der er ved at sprænges. Det hedder så godt nok, at arbejdet bærer lønnen i sig selv. Men jeg har aldrig set det argument givet i pote, når man forsøger at fylde sin indkøbskurv i Netto. Det er 33 år siden, at Danmark sidst så en arbejdsløshedskaravane. Selvom det er en fornøjelse at møde jer her i dag, så håber jeg ikke, at vi er her igen i samme anledning. Endelig håber jeg på, i noget mindre skala, at I nu vil få jer en velfortjent øl, måske oven i købet et fodbad. Og så vil jeg endnu en gang takke jer for mange gange, at I med jeres karavane har været med til at vise, at ledige vil og kan, og er lige så almindelige og forskellige som resten af befolkningen. Og endelig vil jeg selvfølgelig sige tusind tak for de mange underskrifter, som det er lykkedes at samle jer på jeres vej gennem Danmark. Så god tur hjem, og held og lykke med jobjagten, og jeg håber, at vi får fortsat en god dag her. Tak for det, venner. Og tak til Christian.
Det er dejligt, at vi har arbejdsløshedskaravanen til at vise vej. Og hvor er det dejligt, at I er kommet. Solidaritet eller frit fald. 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 Solidaritet.